Man må ikke gentage ting 2 gange. Nej, man må ikke gentage ting 2 gange. Men man må godt klappe. One thing I can say, you can fly away, fly away. Action. This is when real life happens. Real life happens right here. Right here. It's only a heartbeat away. When I need love, I hold out my hand and I turn it away. This is when real life happens. Real life happens right. Real life happens right. Borups Højskole ligger lige i hjertet af København. Jeg mener, prøv lige selv at se. Vi er den eneste højskole i landet, hvor folk ikke bor på højskole. Så de bor ude i byen og bliver på den måde sådan helt naturligt en del af det pulserende storbyliv. This is when